Her vil jeg vise, hvordan man sletter en Facebook-side. Når man er inde på siden, så går man bare her ind under indstillinger. Og så helt hernede i bunden kan man slette siden, som det står. Og hvis man klikker her, her kan man så læse, hvad betingelserne er. At man har 14 dage til at gendanne den i, hvis man fortryder. Der er også en mulighed, at den ikke skal være offentlig. Så går vi op herindunder. Klikker vi på den der. Og der skal man bare klikke her i, sådan at den ikke er offentlig. Så det er nemt og hurtigt at få den fjernet fra Facebook, hvis det er det, man ønsker.